Hjernens netværk er fantastisk, overvældende. Milliarder af nerveceller er i konstant elektrisk og kemisk aktivitet. Men de fine strukturer er også skrøbelige. Hjernen kan lære, hjernen kan skabe, hjernen kan vælge. Men nogle gange sker der fejl i hjernens aktiviteter. Så ser alting pludselig anderledes ud. Tidligere vinder af Drug Hunter-dysten Therese og Jakob følger jagten på nye lægemidler. Det er en hjerne fra en rotte, som vi har fikseret og taget ud. Og hvorfor har I gjort det? Det er fordi, vi vil gerne prøve at undersøge, hvor vores stoffer virker hen i hjernen. De stoffer, som måske senere kan blive til et lægemiddel. Og der ved vi, at for eksempel skizofreni, der ved vi, at der er nogle områder i hjernen, hvor vi gerne vil se, at der sker en aktivitet, når de får vores stof. Og vi kan også gå ind og undersøge, om det er et stof, der vil give nogle bivirkninger, hvis det for eksempel virker i et andet område i hjernen. Hvis man kommer elektroden ind i cellen, ja, så kan man se de signaler, der bevæger sig hen over cellens membran. Så senere hen at hælde et stof på her, så kan vi se, hvordan de stoffer de så også påvirker de elektriske signaler i hjernen. Og det er de elektriske signaler, vi er interesseret i at ændre på, når vi prøver at beskrive en sygdom, eller når vi ved, hvad en sygdom rent faktisk er. Vi laver lægemidler, som skal ind i hjernen. Der skal behandle sygdomme i centralnervesystemet. De skal helst være sådan lidt fedtopløselige for at komme ind i hjernen. Nye stoffer opfindes og skabes i kemikernes laboratorier. Forståelsen af de mikroskopiske strukturer i hjernen er starten på opdagelsen af et nyt lægemiddel. Kemikerne skal syntetisere tusindvis af nye stoffer for at finde det helt rigtige. Nye stoffer afprøves for deres helbredende virkning i levende organismer. Hvordan kan dyrene her hjælpe jer til at finde nye lægemidler mod skizofreni? Hvis vi giver rotterne nogle skizofrene træk ved at give dem f.eks. amfetamin, så vil de også trække sig tilbage fra hinanden og holde op med at opsøge hinandens selskab. Hvis vi så giver dem et lægemiddel, som overkommer amfetaminens virkning, vi gør dem raske igen, så kan vi se i modellen, hvordan rotterne igen begynder at opsøge hinanden og søge kontakt. Vi ser her et enzym, der kun findes i hjernen, og hvor vi har fået en røntgenstruktur af selve enzymet. Og hvilken sygdom er det så, det skal hjælpe på? Det her skal virke som et antipsykotisk lægemiddel. Det vil sige, at det skal kunne behandle symptomer hos skizofrene og hos psykotiske. Dag, jeg kan se, at du har en rotte der. Hvad skal du bruge den til? Ja, jeg skal til at teste den i en adfærdsmodel her, som er en model for rummelig hukommelse og indlæring, hvor man sætter ham ned i vandet. Og så skal man se, hvor hurtigt han er til at finde en platform, som er skjult under vandoverfladen. Så jo hurtigere rotten lærer, hvordan den finder hen til platformen, desto bedre er det her lægemiddel? Lige præcis.